dag blev for syvende gang afholdt i Øksenhallen ved Halmtorvet. 2023 blev rekordåret med hele 12.000 besøgende på den historiske festival, der første gang løb af stablen i 2005. Ja, historiske dage er jo en historiefestival, og vi er et sted, hvor man kan opleve historien på mange måder. Vi har jo de der nogle 60 stande inde i Øksenhallen, og så har vi 5 scener, og vi har også masser af udstillere på forpladsen. Man har tjekket programmet, og så skal man på historiske dage for at høre Anthony Beaver eller Kry Jeksen. Og det skal man høre, og der sørger man for at få plads. Men når man så er her og går op og ned ad gangene, så får man jo øje på alt muligt andet, som man ikke vidste, at man interesserede sig for. For hver 5 meter, du går, er der en ny historisk oplevelse og en ny periode. Og meget vigtigt er der også nogle mennesker, som er meget engagerede og optaget af det, de står med på deres stand. Så de vil utrolig gerne dele deres passion, og det er det, der virker så godt. Så i år er det særligt nye, er jo, at vi for snart et år siden, da vi begyndte at planlægge dette år, der rakte vi ud efter museer i Sverige, især i Skåne. Så vi startede en dialog, fik også lavet aftaler og har deltagelse i år faktisk for første gang af svenske museer. De er alle 3 til stede på nogle stande, og de er også med på scenerne med forskellige oplæg. Vinderen af prisen for årets historiske bog 2022 er Jesper Vashi Kraus. Jeg er jo glad både for min egen vejen, men også for Erling, fordi så meget af vores projekt har jo egentlig været det her med, at han har følt, at han aldrig rigtig var blevet hørt nogensinde før. Og så var det jo ligesom det her for første gang, så kunne han virkelig få sin historie ud. Altså det, der fascinerede mig i hans historie, det var, at han havde været anbragt, altså fra han var 14 dage gammel på spædbørnehjem. På sådan et hjem, der fik personalet at vide, at de skulle holde afstand til børnene følelsesmæssigt. De måtte ikke knytte sig til personalet. Du havde ikke engang dit eget tøj, for eksempel. Du har været sådan en helt anonym person ind i det der institutionssystem. Så det var også det, der fascinerede mig, at de her mennesker, de er alligevel kommet ud i den anden ende og sådan har skabt deres egen person. Så han er egentlig opvokset med stort set alt, hvad vi i dag vil fraråde i sådan en psykologibog om udviklingspsykologi. Så mit håb er jo også, at den historie kommer til at fylde lidt mere.